Jeg hedder Annette Bjergfeldt, og jeg har skrevet denne her bog, Højsangen fra Palermovej. Inden jeg skrev Højsangen fra Palermovej, der har jeg skrevet tre børnebøger om den temperamentsfulde pige Børste. Så har jeg også skrevet en håndbog, sådan en guidebog for sangskrivere, som hedder Kogebog for sangskrivere. Og grunden til, at jeg skrev den bog, det er fordi, at jeg faktisk de sidste 25 år allermest har været sangerinde og sangskriver. Jeg har udgivet albums og boet i USA i 4 år, hvor jeg har rejst rundt og spillet på alle mulige festivaler og radiostationer. Har fået fine priser for min musik, men jeg har også spillet for en hest, som den eneste tilhører. Så sådan er det også at være musiker. Jeg har også en anden lille niche inden for musik, som har været en stor del af mit liv, og det er måske også derfor, der egentlig er ret meget musik i den bog. Godt nok for operakendere og ikke sangskrivere som mig, men det er sjovt at være en opdagelsesrejsende, i stedet for bare at skrive alt det, man ved i forvejen. Så det har været sjovt at dykke ned i al den operaverden. Udover at være sangskriver og forfatter til børnebøger og en håndbog, så har jeg også en niche igennem mange år, hvor jeg har lavet sangskriver-workshops for alle mulige mennesker. For sådan helt nye, sprøde talenter og gamle talenter og alle mulige former. Men også for folk, som måske ikke lige troede, de skulle skrive en sang. Jeg har skrevet sange sammen med fangekoret i Vridsløse Lille Statsfængsel, hvor jeg har lavet salmer med dem, og vi har arbejdet sammen om teksterne. Og det er virkelig stort at være med til det, at se en sang udfolde sig på den måde. Så det har været, det har været en stor oplevelse at få lov at skrive sange med dem. Jeg skriver også sange med børn, og det er bare helt vidunderligt. Og jeg skriver også nogle gange sange med børn, der kan have det lidt svært, har nogle udfordringer. Så når jeg kører hjem, og vi har været inde i det møde i det rum sammen, og nogen har fået lys i øjnene, og jeg har fået lys i øjnene, så er jeg bare rigtig, rigtig glad. Så der er simpelthen noget i det at møde nogen og ligesom sætte et lys, og de sætter et lys i mig, som er meget smukt. Så det er også en stor del af mit liv. Så har jeg også malet for mange år siden, men gjorde det i 17 år, hvor jeg var passioneret maler. Og det bærer denne her bog rigtig meget præg af, fordi at det er nemlig Esther, der er hovedfiguren der, og hun maler, og hun ser alt igennem maleri. Så det har været sådan en fornøjelse at kunne få lov at male nogle billeder frem på siderne. Så ja, jeg har lavet alle mulige forskellige ting i mit liv, og nu er tiden så kommet til Højsangen fra Palermovej, og jeg glæder mig så meget til, at I skal læse den.